Og velkommen til min kanal. Jeg er Marolle, og i dag skal vi spille noget Sims. Vi skal tjene nogle penge. Vi har Marolle her, som skal tjene 1 million simoleoner. Vi er godt på vej. Jeg synes, det har taget noget tid. Men vi fortsætter. Og vi er mangler lige at færdiggøre et mesterværk. Så hun maler og maler og maler. Vi kan godt lige spole lidt. Og vi har vores pengetræ, og vi har plantet et nyt pengetræ. Er det noget, der skal vandes? Overhovedet ikke. Sidste gang prøvede vi at lave en klub, hvor de kommer og maler. Så vidt jeg husker, stoppede vi klubben lige inden. Det er inden vi stoppede, så de er hjemme og får det godt og alt det der, så de lige kan få deres ting op. Du mangler faktisk også nogen at snakke med, så du kan godt tale med planterne. Det er helt okay, og du skal på toilet. Er der noget skraldespand? Det er der. Så kan vi også lige dykke efter noget indretning. Super. Du er faktisk også ved at være sult. Ej, en af dem her. Skide irriterende støvkaniner. Altså. Det var meget sjovt, at der kommer støv. Men hold da op, hvor kommer der bare støv hele tiden. Altså, det går virkelig stærkt. Hov. Har vi ikke nogen rester, ja? Det er fredag, så kan vi vel. Nå, det er lige om lidt så. Og jeg tænker også, at du kan tage et opkvikkende bad. Hold op, se nu der. Selv. Og selv. Det var ikke en mesterværk, var det? Nej, det var bare fabelagtigt. Selvsikkert maleri. Skal vi lige se, hvad der er i containeren? Det er godt nok længe siden, jeg har været i galleriet, eller så er der virkelig sket et eller andet. Der er godt nok mange ting inde i galleriet. Nå, det var ikke det helt vilde. 1600. 800. 175. Yes. Hovsa. Det er ikke sådan, man går ud af byggemode. Hov, så er der dalene kommet. Alt det her skal vi se. Sælg alt. Og fjern ukrudt. Sælg til samler. Popkunst. Impressionistisk. Skal vi lige hovse? Start klub nu. Hvad var det? Jo, afstemning. Bare så vi ikke får et eller andet åndssvagt, vi gider have. Og hun fik solgt dem her. Super. Og så tror jeg, hun skal sove lidt. Klubpoint. Kan vi ikke få nogle flere? Jo, se der. Sådan der. Rengør. Og det var fordi, vi hele tiden havde de der skide, hvad hedder det? Kaniner. Jeg tænker, vi tager de grønne haver, fordi vi har jo nogle ting i haven. Åh, vi har virkelig mange point. Vi køber bare helt vildt. Sådan. Nå, men skal vi lige have en ny med? Ej, var der? Hun ser da meget sød ud. Hold da op. Ej. Det var den, hun lige... Den vi lige har solgt, er det ikke det? Selv. Ej, den er virkelig også flot. Så må du gerne lige vågne. Bare så der er plads til, at der er flere, der kan male. Det kan godt være, at vi skal købe nogle flere. Hold nu
op. Se, hvad de maler. Jeg tror, vi lige skal købe nogle flere af de her stativer. Hvad er nu, de hedder? Staffelier. Yes. En mere. Det ser lidt dumt ud herovre. Kan man måske flytte dem over i den anden side? Det tror jeg. Det gør vi. Her. Kan vi ikke putte den i inventarlisten? Eller skal vi bare sælge den? Nej, vi gemmer lige det her. Sådan her. Og så laver vi lige et malerområde herover. Uip. Også dig. Så har vi to malerområder. Det tænker jeg, det er fint. Sådan. Jeg tror godt, jeg kunne tænke mig at lige rykke det lidt frem her. Eller måske bare... vi kan jo bare sætte det lidt tættere. Sådan her. Super fint. Og så kan de bare gå i gang med at male helt vildt. Hallo, jeg prøver at trykke på den her. Nej, vi skal støvsuge herhenne. Godt. Nu får hun lige lidt søvn, og så kan de bare male løs. Der er så virkelig mange fine malerier imellem. Hov, hvorfor gjorde du ikke det færdigt? Jeg tror, de fryser lidt, faktisk, nogle af dem. Men det kan vi jo ikke. Gør vi, kan vi? Så må de jo tage noget mere tøj på. Nu har vi snart råd til at kunne få en plads mere. Hvorfor er du her? Hvorfor gør de dem ikke helt færdigt? Ej, hvad er det for en sjov en? Der er faktisk kun tre her. Hun er her, han er her. Og han er her. Hvor er Clara og Lise og Ej? Nå, nu er stativerne sådan set fyldt op, så jeg tænker, vi afslutter mødet. Vi køber en plads til. Fantastisk. Hvem skal vi have? Vi tager Liliana. Og så når vi lige har sovet og har støvsuget, så vil vi sælge en hel masse igen. Hvad med dig, Lia? Jeg mangler faktisk lidt at snakke med nogen. Og så er vi venner. Hold da op. Men hun mangler lidt nogen at snakke med. Kan jeg nå hende her? Det kan jeg. Nej, det var åbenbart mig selv. Hov, kig hun nu. Nå. Hvor er der brand henne? Nej, min stol. Sluk branden. Altså. Der bruger vi lige penge på det. Nå, men hej Lia. Tak fordi du tændt for... Kram fan. Nå! Jeg havde glemt, at vi... faktisk er... Er det et mesterværk? Det er det. Er det også et mesterværk? Det er det. Ah, de er ved at være så gode til at male. At hun er en lille smule berømt. Hold da op, de... Det er mange mesterværker. Er det også en mesterværk? Nej, den er fabelagtig. Det er den også. Hun skal virkelig meget på toilet. Vi sælger den bare bagefter. Ja. Og så. Det er faktisk lidt skørt, at hvis man ikke lukker det ned, så
så fortsætter det bare. Nå, du går på toilet. Du nåede ikke på toilet. Super. Så tager du bare lidt brusmad, og så støvsuger du igen bagefter. Det kan du faktisk godt gøre to gange. Og så kan du... Ej, vi venter lige. Hun skal lige have støvsuget alt det her op. Vi vil gerne af med den støvkanin. Sådan. Dejligt. Den er da godt nok ulækker. Og så kan du godt tage nogle rester. Vi har lidt pizza. Når du har taget pizza, så kan du gå rundt og sælge alle de her ting. Hunde. Her. Sælg. Sælg. Og sælg. Ja tak. Godt. Hun er ikke sulten mere. Så tænker jeg da bare, at så er der bare mere formalt. En masse, så vi bare kan tjene helt vildt. Nu synes hun, det var flot. Og så kan vi sælge alt her. Skal vi gemme nogle af pengefrugterne og plante en mere? Nej, det gør vi ikke. Hvad er det for noget aske? Og hvorfor ligger det der? Fabelagtig. Er det et selvsikkert maleri? Var det ikke den, hun... Jo, selvsikkert. Lige inden hun blev... hvad hedder det? Opdagede, at hun har haft uheld. Pynt. Har vi en pyntekasse? Nej. Det er også okay. Hej, Liliana. Ja, prøv da at få et barn. Det er da helt i orden. Og så kan du lige komme her og male. Ej, var den her lagt... Kom så med nogle mesterværker. Hun ser ikke helt vildt glad ud. Vi burde have noget mere, så vi kunne tjene nogle flere point, men jeg ved ikke... Hvad for nogle point vi burde skulle have? Ja, fordi at, hvad skal vi blive god til? Vi skal jo bare male. Nej. Jeg tænker også, vi fjerner rengør. Ja, men så er der bare gang i boligen igen. Er der nogen herovre? Ja. Hej og velkommen til. Jeg har lidt lyst til, at hun skal lave noget andet. Der er sne. Jeg har lyst til, at hun skal lave en sneengel eller sådan noget. Mangler hun for... Ja, social. Så nu hun bygger en snemand med en af de her. Han er der ikke med i gruppen. Er han? Kiyoshi? Nej, det er han ikke. Så kan de godt bygge, så stopper hun ikke det her male øjeblik. Hvorfor er hun så? Hvorfor hun ikke bygge en snemand? Nå, men så tager vi bare hende og bygger med. A flush. Dag. Hvorfor? Hvorfor er der ikke nogen, der gider at lege med hende? Hun vil så gerne. Men der er ingen, der gider. Hvor går du hen? Hvor skal jeres sneboldkamp være hen? Lige bag malerierne. Altså, hvorfor? Vil hun ikke?
Okay, jeg zoomede lidt for meget. Hvad med her? Kan du da lave noget selv så? Lav en sneengel. Kan du gøre det? Vil du lave en sneengel? Bare et eller andet hyggeligt nu i det her virkelig hyggelige snevejr. Ej, hvorfor er den der lige på hendes hoved? Så ligger hun bare der. Ej, hvorfor kan man ikke zoome mere ind? Ej, hvor hun hygger sig. Byg en snemand. Jeg har bare lige lyst til at nyde det her vintervejr lidt. Fordi at der er så meget bare tjen, men ikke noget hygge overhovedet. Og det synes jeg godt, hun må. Men hun gider bare ikke bygge snemand, altså. Bygge en snemand med. Kado. Kado, vil I bygge en snemand? Hun kan ikke engang gøre det selv. Så jeg tror, der må være en fejl. Nå, jamen, så lad os gå rundt og sælge nogle malerier, så. Selv. Nå. Den er heller ikke færdig. Her er der nogle færdige. Selv. Selv. Og selv. Der var ikke herovre, nej. Det var lidt hyggeligt, synes jeg. Også bare fordi, at det hele tiden er male, sælge planter. Det har vi forresten gjort, så jeg trængte bare til lige at lave noget andet. Hej, Sjo. Ja, så lad gå der. Har du lavet et mesterværk? Ja, du har så. Fantastisk. 3.000. Sådan. I står bare... Nå, det er nytår. Hvad skal vi... afgive et fortsæt. Gennemfør en milepæl. Skynd dig lige at gøre det, inden du... maler et mesterværk. Bare så bliver det da sådan nogenlunde en dag. Vi kan ikke ned til. Strik, dans og spil musik. Hvor fik de deres drinks fra? Vi har da ikke nogen drinks. Har vi flere ting, vi kan? Nej. Hallo? Er den færdig? Det er den. Og den er færdig. Den er færdig. Fantastisk, fantastisk, fantastisk. Den har også færdig. Hun er gået lidt i stå. Okay. Hvad gør vi? Jeg ved, om hun lige skal nulstilles. Jeg tror bare, vi lige prøver at nulstille hende og se, om det ikke. Sådan der. Nej. Fjern på det her mad. Nå, det er jo dumt at trykke på, når nu, at vi prøver at nulstille hende. Okay. Øv dig i at synge. Fjern på det her mad. Og fortsæt med maleri. Nej. Øv dig lige kort i at synge. Skal du lige have solgt alle dem her? Selv. Og selv. Kan vi se herovre.
selv. Jeg kan vide, om alle dem her, de begynder jo også at blive berømte. Nej, jeg har ikke lyst til at tage med. Jeg skal tjene nogle penge. Sådan, nu skal du sælge nogle malerier, fordi nu er der ikke pladser mere. Godt. Selv. Og selv. Og fortsat. Så er der plads igen til, I kan male. Yes. Kom I bare i sving med at få malet. Ja, tak. Og herovre. Sådan der. Selv til samler. Var den ikke et mesterværk? Jamen, hvorfor kan hun ikke male et mesterværk? Jeg var nok ved at være træt. Tænker bagefter, så dykker vi lige efter lidt indretning. Så skal hun på toilet. Hun skal have noget mad. Og så kan hun sove. Der er masser af plads til, at de kan male herovre. Så lige så snart de er færdige her, så må de gerne tage hjem. bliv nu færdig, min ven. Ej, det er nogle fede farver. Kan jeg godt lide. Sådan. Skal vi bare lige have gang i to mere? Du er færdig, er du ikke? Jo, går du derover. Så. Fabelagtig. Ikke færdig. Der er en plads herovre. Sådan der. Fabelagtigt. Altså, man kunne også sætte den der op, hvor man kan sælge malerierne. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Jeg har set den et par gange nu, men det tager bare så lang tid at sælge. Så er det egentlig derfor, jeg ikke vil gøre det. Hov, udenfor... det er forår nu. Halløj du, Jenna. Selv til samler. Nytårsaften var forfærdelig. Ej, vi prøvede ellers. Vi gjorde lidt, for at den ikke skulle blive forfærdelig. Men det gjorde den altså alligevel. Men igen, det er heller ikke her. Vi har vores fokus. Vores fokus er på at få tjent en masse. Lia, hvad er der med dig? Er det fordi hun sover? Hvorfor kan jeg ikke trykke på hende? Jeg plejer da godt at kunne åbne Simmerens profil. Nå, det er måske fordi, at køen var flot. Tættere på grund af lykkelige mønner. Nå, hyggeligt. Du går faktisk lidt langsomt. Nå, kasser. Og så kan du bare begynde at male. Og male. Jeg tænker, at nu vil vi gerne have nået den der... Det ville være fed hår. Hun er sulten. Jeg behøver ikke låse badeværelsesdøren eller brusedøren for rester. Hvad er du ked af? Nå, det er nok nytårsaften. Ja. Sorry. Og så trænger du til et bad, åbenbart. Jamen, du kan da synge i badet. Jeg troede faktisk, at det her var en vindmølle. Jeg havde glemt, at vi havde de her. Nå ja, vi fandt aldrig den ende der. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lede efter. Ej, super salg. Niveau 8. Herbro, den var der. Vi er kun niveau 4.
Nej, vi skal selv bruge pengene. Men ja, vi er et meget fantastisk menneske. Sælg alt. Og fjern ukrudtet. Fabelagtig, fabelagtig. Hvor bliver mesterværkerne af? Du. Skal vi se, om vi fandt noget i den skraldespand, sidst vi kiggede. Vi har fundet lidt. Ikke meget. Hvad er det? Støv. Hvad skal vi dog bruge det til? Jeg kan også godt sælge hækken. Hvad skal vi dog bruge hækken til? Nu er vi jo faktisk over... Ej, jeg gjorde det igen. Nu er vi faktisk over 200.000. Det er rimelig fedt. Så nu skal vi bare have styr på vores venner. De skal der og få malet noget mere. Man kan så også tjene helt vildt meget på dem her. Men igen, man skal stå ved det der bord. Og det tager bare så lang tid at stå ved det bord. Vi har også gjort det i Disney Legacy Challengen i Snehvide familien. Og det tog bare så lang tid. Yay, stræben nået. Fedt, ekstraordinær maler. Og så har vi vel også gennemført vores... ja, fortsæt. Ja, fedt. Er der noget andet, vi kan... Strikketøjs dronning, altså vi er jo lidt i gang. Lav 10 fantastiske strikkede genstave. Giv en strikgenstand som gave 3 gange. Vis din strikkede sweater frem til en anden. Altså det kunne man jo også godt. Vi kunne også begynde at skrive nogle bøger. Så kunne vi jo udvide huset lidt og få os en computer. Det kunne, og så kan man jo tjene lige så stille hele tiden. Det er også en mulighed. Nu sætter jeg den lige, fordi så kan vi lige se, om vi får det gjort. Det er også godt, at vi skal snart til at slutte af. Det er hvad, vi skal slutte af med lige at... Og hvad hedder det... Gør vores hus lidt større. Jeg har ikke lige lyst til at snakke nu, Lisebæk. Håber ikke, du vil give mig penge. Det kunne vi godt bruge. Bliv færdig i badet. Skriv to bøger. Det er jo ikke det helt vilde. Hov, skal vi lige invitere... Hvorfor er det, hun altid går rundt uden tøj på? Tak. Vi maler. Er i gang. Du gad ikke fjerne ukrudt. Hvad er det for noget? Ja, selv. Jeg kan ikke helt fløjtende maleri. Og fløjtende. Jeg kan ikke... Og legesygt. Hey, det er en hel masse, jeg ikke har malet før. Det skal vi lige prøve. Jeg kan ikke helt finde ud af, om jeg vil... Jeg afslutter lige klubmødet, fordi... Jeg har ikke lige lyst til, at de kommer. Der kom heller ikke nogen. Om vi skal have udvidet lidt. Vi mister jo... Den der... hvad hedder det? Jeg kommer til at miste denne her minibolig. Men jeg ved heller ikke, hvor meget, at det skal... Altså, der er mindre plads for... Altså, mindre... lavere regninger hedder det. Og planter vokser dobbelt så hurtigt. Man kunne også gå efter miniboligen. Og det kunne jeg måske godt finde på.
på. Skal vi lige starte med her. Vi kan jo faktisk købe noget nu. Jeg kunne godt tænke mig, at vi ikke... der er jo selvfølgelig sparsomme, men jeg tror gerne, jeg vil have uafhængig. Fordi at så falder de langsommere. Ja, vi tager uafhængig. Man kunne også... Der også... den der. Den er faktisk ret god. De selv har fremstillet. Den går vi efter næste gang. Og så tager vi uafhængig nu. Det er det, vi gør. Og så udvider vi huset. Det gør vi. Vi udvider huset. Vi sælger lige den her. Skal vi lige se her. Testing sheets on bb.moveobjects on. Jeg tror ikke, man behøver at skrive on. Jeg kan aldrig huske det. Okay. Og så tror jeg, at den her flytter vi lige herover. Og dem her. Dem her putter vi lige i inventarlisten. Hvis I kender en knap til at gøre det hurtigere at putte i inventarlisten, så må I gerne fortælle det, fordi det var der altså i Sims 3, men jeg kan simpelthen ikke huske, hvad det var. Godt, og vi tager bålet herover. Flytter vi lige træerne herhen. Godt, den her flytter vi lige herover. Jeg tænker, at vi laver et drivhus, hvis vi har nok til at kunne gøre det. Udvider den her vej. Der putter vi også lige i inventarlisten. Og den her udvider vi. Okay, 63 ud af 64. Er det den store så? Hvor kan man se det? Det er det niveau. Hvad for et niveau er vi på? Nå, okay. Så det er... Det er niveau. Okay. Vi kan lige se, om vi kan gøre det mindre. Ja. Vi skal i hvert fald have den her herover. Nej. Lad os se. Nu kommer vi jo egentlig også til at bruge nogle penge. Jeg tænker faktisk, okay. Sådan. Nu skal vi have nogle lamper. Nu laver vi os et hjem. Sådan her. Der har vi indgangen lige her. Super fint. Pause. Jeg kunne godt tænke mig at få lidt af det her på væggene. Få det her på det her vægge. Ja. Super. Og så nogle vinduer. Dem har jeg sat tæt sammen. Det er faktisk lidt svært at gøre. Fra den vinkel. Nå, her har jeg sørme og sænket den.
Det gør jeg ikke herovre. Kan jeg vide, hvordan det ser ud indenfra? Det ser faktisk okay ud. Herover er der ikke nogen. Det er så fint. Ned med væggene. Vi laver et køkken herover, tror jeg. Og så tror jeg, vi flytter toilettet herover. Så skal vi lige have en dør. En billig rød dør. Jeps. Det er lige det, vi skal have. Og så laver vi lidt lille køkken. Det behøver så ikke være særlig dyrt. Den her, den er fin. Man kunne godt gøre sådan her. Super fint. Ned med væggene igen. Jeg tror, vi gør sådan her. Og så skal vi have dem her, hvor man lige tager sådan et hjørne. Ja, og så skal vi have komfur, tænker jeg. Et billigt. Nå. Lyserød. Kan man få den her lyserød? Det er fint. Men så kunne jeg godt tænke mig sådan en her. Nu når der ikke skal stå et komfur her alligevel. Og så skal vi have en håndvask. Kan man få den en? Nej, det er fint. Sådan der. Så tænker jeg, at vi tager, jeg har lidt lyst til at tage den der. Ej, den her, den er altså bare virkelig sød. Er der plads til, at man godt kan sidde her samtidig med? Ej, jeg har lidt lyst til at tage den der, den her. Jeg ved ikke hvorfor. Nej, nej, det gør vi ikke. Vi tager den her, så er der en lyserød. Det er da overhovedet ikke de farver. Er der ikke nogen i lyserød? Lyserød? Det nærmeste samme har jeg det lidt som. Nå, den tager vi her. Og så ser vi lige, om der ikke kan komme en computer på. Her har vi computerne. Vi tager en bærbar. Kan hun godt sidde på den anden side og spise? Det tror jeg godt, hun kan. Spise på. Og så skal vi have skal vi have dem her? Nej, det skal vi ikke. Vi tager den her. Der og der, så er der plads til, hun kan spise. Og plads til, hun kan arbejde. Og hvis nu vi vender sådan her, så rykker vi den herover. Altså, nu er der virkelig meget plads i det her hus. Og vi skal have en seng. Vi skal da have en seng. En god seng. Altså, det går meget hurtigt, de her seng, men 10. Tag den her lyserøde. Sådan der. Jeg synes lige, der var noget misfarvning her. Hvis nu den... toiletpapiret. Det hører ikke til der.
ved siden af sengen. Den kan være der. Skal hun lige have et sengebord også? Er det ikke lidt hyggeligt? Der er de her nye nogen. Altså, hun er jo ikke stadig... Okay, jeg skulle lige sige, hun er jo ikke den rigeste, men altså, hun er da ved at have tjent nogle penge ind. Ej, dem her kan man få i lysrød. Dem har vi. Dem tager vi. Sådan her. Altså, hun er jo ved at have tjent nogle penge, og jeg bruger stadigvæk ikke alt for mange penge. Skal vi lige flytte dem her lidt herover? Og så måske sætte et fjernsyn lige mellem her. Den er vel fin. Sådan her. Jeg har lyst til et eller andet stort billede eller sådan noget her. Dekorationer. En af hendes egne malerier. Vi hænger de her fire op, hun laver nu. Ej, det er perfekt. Nu kan hun også lave mad og alt muligt. Altså, hun bor da så fantastisk. Hov. Hold da op, tiden er også suset afsted nu. Det kunne godt være, at vi sådan lige skulle flytte det her sådan lidt hen. Jeg tror godt, jeg kunne tænke mig at komme lidt frem. Vi fik ikke lavet drivhus, faktisk. Men vi flytter bare planterne herind. Dem her. Åh! Oh. Jeg vil gerne have potten med os. Sådan her. Og sådan her. Åh, oh, den der kan vi jo sælge nu. Når vi har bålet her, dem kan vi jo sætte herinde under i læ. Måske lidt længere herhen. Sådan her. Du kan stå der. Og du kan stå der. Så skal vi se, hvad har vi her? Gerne gyngestolen herud igen. Ej, den skal næsten stå herovre. Den her. Og så det lille bord her. Lænestolen, den sælger vi altså. Den her kan være der. Den her, den kan hænge herover. Den sælger vi altså nu. Nu gider vi ikke have den her med. Og så sætter vi alle dem her. Fordi så bliver det ligesom hendes lidt fristed herover, hvor der ikke er male ting. Kom den lige en tak for langt bagud, det gjorde den. Sådan her. Og sådan der. Godt. Og taget for søren. Hov så. Det er ikke taget. Den der, det var taget. Godt. Perfekt. Måske ikke helt perfekt. Sådan der. Meget mere perfekt. og vi har stadigvæk over 200.000. Det er jo fantastisk. Ups. Skal vi lige hænge dem her op? Hvorfor? Åh, oh, sådan der. Tada! Åh, oh, du må gerne fortsætte med at male. Hvorfor? Hvorfor skal man trykke på den så mange gange?
den her vrede maleri. Sådan her. Og sådan her. Nu tror jeg... Okay, det er måske lidt træls, at pengetræerne er lige der. Men vi bruger jo heller ikke så meget tid indenfor. Så det er måske okay. Ja. Ej. Jo. Du skal skrive nogle bøger. Vi skal passe på vores pengetræ her. Sælg alt. Og spray mod insekter. Og de der planter, de er på vej igen. Super. Jeg sætter hende til at skrive en bog. Skriv en genrebog. En børnebog. Og så tror jeg, vi siger, at det var det for i dag, fordi tiden den er virkelig bare smuttet fra os. Så ja, kan I have det rigtig godt. Husk at like og subscribe, hvis I kan se, lige hvad I ser. Kan I have det godt. Hej hej!